Så laver vi en lille kuvert til frøkker. Ja. Sådan. Det er rigtig godt. Man kan jo bruge alt slags papir. Ja. Jeg har også siddet og brugt reklamer, så kom jeg godt nok til at tænke. Ja. Med, hvad hedder sådan noget? Farvestofferne. Ja. Sådan. Trekant. Får der en tredjedel af. Bare bøjemål. Og en tredjedel af. Og låser. Ej, hvor smart. Og så kan det ikke løbe ud på neden. Så har du her lommen til at lægge frøene ned. Ej, hvor smart. Her. Ej. Og så kan du folde ned, og så lige låse med et stykke tape eller en etiket, så du kan skrive, hvad der er i. Vi skal bare have en hel masse frø, som vi skal sprede ud i Sorø. Vi mødes ved Superbrugsen lørdag den 13. i 2. og kom og få nogle frø, og vi bytter lidt, hvis du selv tager nogen med. Hej hej.